For at bestille varer på Nespresso skal du indtaste din e-mailadresse. Derefter skal du indtaste dit password og trykke godkend. Du går ind og vælger sprog. Og trykker på det grønne felt, hvor der står bestil, for at komme hen til bestilling. Du er nu klar til at angive, hvilken type kaffe du ønsker og hvor mange. Når du har valgt den kaffe, du ønsker, skal du trykke bestil. Du kan vælge, hvilken forsendelse du skal have, og om du vil betale med kreditkort eller faktura. Vælg bestil. Her kan du ændre din leveringsadresse eller acceptere. Bekræft bestillingen. Du har hermed bestilt din Nespresso. Velbekomme til en god kop kaffe.